Vi logger ind på hjv.dk og kommer ind på vores side, hvor vores navn står øverst til højre. Her er det mit navn, men på din side vil det være dit. Så finder vi ikonet oppe i rækken med ikoner, den øverste række. Der er et billede af en kuffert og nogle mønter. Og der går vi op, klikker på den, så kommer vi over til de aktiviteter, vi kan lave rejseafregning for. Klikker på den. Næste. Og på den næste side, der skal vi sætte to flueben. Jeg ønsker kørselsgodtgørelse, og det var ikke hensigtsmæssigt at køre sammen. Så kommer vi over på selve afregningen, og her der skal vi ned og sætte vores bilnummer ind. Her har jeg mit eget i forvejen, og har vi ekstra kørsel eller kørsel under aktiviteten, så skal der flueben nede i det her hjørne. Så kommer vi over til den side, der klikker vi videre, og så kommer vi over til den sidste side. Og her skal vi ned og sætte et flueben, hvor du bekræfter på tro og love, at det er rigtigt, det du har skrevet. Så sender du den ind og lukker, og så går den videre, og hvis du har flere aktiviteter, så kører du bare videre på samme måde på alle aktiviteterne.